Hej, vi er Malou, Mia og Katrine, og dette er en skulpturanalyse af skulpturen med Afrodite, Eros og Pan. Artisten af skulpturen er ukendt, den er lavet af materialet marmor, og den er dateret til 100 år før vores tidsregning. Skulpturen hører inde under den hellenistiske tid, som strækker sig fra år 322 til år 31 før vores tidsregning. I den hellenistiske tid er et typisk træk, at man stikker kvinden på en mindre nedladende måde. Man foretrækker at lave skulpturer, der skulle fortælle dramatiske og videnskabelige historier via markante bevægelser, samt flere personer og genstande, der sammen danner en historie. Den blev fundet på øen Delos i Beirut i 1904 i Poseidons tempel, og er i dag udstillet på National Archaeological Museum i Beirut. Inden vi går i gang med den mere uddybende tolkning af skulpturen, så vil vi gerne starte med at fortælle lidt om personerne, som skulpturen repræsenterer. Den første person er Afrodite. Hun er datter af Zeus og Dione, og hun er kendt som kærlighedsguden. Hun var først gift med Hephaestus, men senere blev de skilt, da Afrodite havde en affære med krigsguden Ares. Afrodite har blandt andet sønnen Eros sammen med guden Ares, som også ses på skulpturen. Men lige inden jeg tager Eros, det er jo lige en fejl, jeg mener Eros. Men inden jeg snakker om Eros, vil jeg gerne lige fortælle om Pan. Pan, det er favnen på skulpturen. Han er en græsk gårdhyrde, eller hyrdegud, og har tendens ved at have typiske gedetræk. Han har horn, skæg, hale og bukkeben. Sammen med nymfer færdes han på græsengen i skove. På trods af hans noget grimme udseende, er Pan kendt for at have en stærk erotisk og seksuel betydning. Og i mytologien er han kendt for at have forført forskellige kvinder, både mennesker og gudinder. Pan sås ofte med en panfløjte i munden, og han er kendt for at skabe rav i den for underholdnings skyld. Eros, som er den lille engel bag Afrodite, er sønnen af Afrodite. Og han er først og fremmest gud af kærligheden og af den erotiske tiltrækning. Der er usikkerhed om han hører med til de olympiske gudekredse, og grækerne opfandt ham som at have ubetinget positivitet, da han beskrives ofte som en ubehørlig gud, der bringer ellers besindige mennesker ud af fatning og nok kan volde glæde, men meget tit også sorg og ulykke. Og i den hellenistiske tid, romerske tid, blev Eros opfattet som en purung mand eller en dreng med bue og forelskelsespile, som rammer mennesker med enten de ønsker det eller ej. Alle guderne har forskellige historier, og flere filosofer, som Sokrates og Platon har deres forklaring om de forskellige guders gode og dårlige egenskaber. Nu vil jeg så lave en tolkning af historien bag skulpturen, og dernæst en tolkning af skulpturens opbygning. Og jeg vil starte med en tolkning af historien bag skulpturen. På skulpturen ses Afrodite, Pan og Eros. Skulpturen udtrykker en konflikt mellem Afrodite og Pan, hvilket stemmer meget godt overens med kunstperioden den hellenistiske tid, som den er lavet i. Den hellenistiske tid er en tid, hvor synet på kvinden ændredes til et mindre nedladende stadie. Dette ses i måden, hvorpå Afrodite forsvarer sig selv imod Pans lyst efter hende. Dette kommer både til udtryk i Afrodites nedladende blik, hendes beskyttende hånd mod hendes underliv og hendes hævede hånd, klar til aktion, mens sandalens Pan nærmer sig. Her opstår der altså en form for sophrosyne, som på dansk betyder selvkontrol. Skulpturen kan også indikere, at Pan ikke var en særlig pæn og tiltrækkende gud, og ikke lige så højt stillet som f.eks. Afrodite, og med viden om, at Afrodite havde en del elskere, måtte det have betydet, at Pan ikke var god nok til hende. Indimellem Pan og Afrodite ses Eros, Afrodites søn, som er i færd med at beskytte sin mor mod den lystne Pan. Dette ses i måden, hvorpå Eros står foran sin mor som beskytteren og er i færd med at skubbe Pan væk ved at holde ham i hornet. Eros ønsker altså ikke nærkontakt mellem mor, Afrodite og Pan. Og nu vil jeg så tage tolkningen af skulpturens opbygning. Måden hvorpå skulpturen er formet er med til at underbygge en historie. Skulpturerne står i fri position, kroppen er velproportioneret og ansigterne er levende. Afrodite bærer både træk fra den arkastiske tid, nemlig det arkastiske smil, men også S-stillingen og den nøgne kvindekrop fra den senklassiske kunst er portrætteret. Selvom guderne er fremstillet så menneskeligt som muligt med bløde runde kurver og muskulatur,
fremtræder der også overnaturlige træk, såsom Eros vinger og Pans skidefigur. Skulpturen var udstillet på Poseidons tempel, og den fungerer derfor som en hyldest til guderne. Jeg vil nu tage fat på slutningen fra værket. Efter hellenistisk tid kom den romerske tid, hvor man portrætterede kendte og rige berømte mennesker, frem for at gengive det generelle samfund via en skulptur. Samtidig fortsætter man med at lave skulpturer, der skulle gengive historier ligesom i hellenistisk tid. I den hellenistiske periode var det ikke kun stil, som var dominerende med flere forskellige tendenser. En skulptur, som kaldes, eller de skulpturer fra barok-hellenisme, det var en følelsesladet gengivelse af mennesker. De var plaget af dramatiske udtryk, hvor at krop og ansigt skildrede en følelsesmæssig tilstand, som tit var i en overdrevet grad. Denne skulptur vil vi kalde for en skildret af barok-hellenisme, da man kan se følelserne og ansigtsudtrykkene i Afrodite. En anden tendens var genre-realisme. Det var fra hverdagens basis ved udslående scener, og de blev skildret i skulpturer. Et eksempel på genre-realisme kunne f.eks. være en skulptur af en fuld kvinde, som klamrer sig til vigen fra en bål. Den græske skulptur udtrykker dramatik, sanselighed, smerte, eftertanke og stolthed. Både mænd og kvinder i disse skulpturer de var nøgne, og skulpturen er derfor ofte et udtryk for en realistisk naturrealisme. Kunstnerne er derfor ofte kendte. Ja, jeg vil gerne gå videre til perspektivering. Altså man kan perspektivere skulpturen med gavlskulpturen på Zeus-templet i Olympia. Disse skulpturer er fra tidlig klassisk tid, som var fra omkring 460 før vores tidsregning. Man kan sammenligne vestgavlen bedst på templet, fordi figurerne her fortæller noget om dyrets lyst efter den smukke kvinde. Det samme billede portrætteres mellem Pan og Afrodite, men til forskel fra den tidlige klassiske tid har kvinden mere magt over sin egen krop, og hun lod sig ikke voldtage, ligesom kvinderne gjorde af kanetaurerne. Ja, og jeg vil så tage fat i det sidste punkt, som er personlig vurdering. Og vi synes, skulpturen er flot lavet og også lærerig, fordi den fortæller en historie om, at kvinderne fik mere magt over sig selv og over egen krop. Og det er illustreret godt i måden på, hvor skulpturen er stillet op, hvilket gjorde med nogle overbevisende effekter. Og derudover var det også en meget spændende figur at arbejde med, da der var mange elementer til fat i og dermed udarbejde. Og som ofte sagt, så siger billedet mere end ord.